Morten Carlsen, hvad er grunden til, at HB Køge vinder over Lyngby fredag aften? To ting. Et, fordi det er Lyngby, og dem har vi godt styr på. Og to, så er det festlig fredag i Herfølge. Og der er frisk is og dobbelt op på øl og så videre, så der kommer kanon stemning, og ja, det skal vi betale lidt tilbage på, så vi vinder stensikkert.